Superman BF. Superman Impact. Topboxes 1-12 omgange. Og vi kan også præsentere i blå hjørne, Julian Sugarboy Malenka, den tidligere WBC verdensmester, Sugarboy Malenka, bokser i aften sin professionelle kamp, nummer 60. Det er 42 sejre, 11 nederlag og 6 kampe, der bokser uafgjort. Sugarboy Malenka er en af stævnets store udenlandske boksenavne, og samtlige af de nederlag, der har været på rekordlisten, har været til verdensnavne. 17 gange har Malenka vundet på knockout. Der vejer til aftens VM-kamp 76 kilo. Fra Sydafrika, Julian Sugarboy Malenka. Frederik Vars, den regerende WBF-verdensmester, er 23 år. Han vejer 74,6 kilo. Frederik har bokset 27 kampe som professionel. Det er blevet til 26 sejre og kun et eneste nederlag. 21 af de 26 sejre er vundet på knockout. Og Frederik har blivet verdensmester, da han blev vores alle jubilæumsstævne besejrede Luciano Torres fra Brasilien. Vi har siddet det år, og bag mig har vi fra Danmark, Jes Andreasen. Turrejser, Kerti Augustin, og kampleder, The Man in Memory, er manden, der har dødt 76, i der var her 76 VM-kampe over alt i verden. Han har tjent op med ham, fra USA, Steve Smukker. Kampen går til Superman Superman Alle ritualerne er gennemført. Kampleder Steve Smukker i sin VM-fight nummer 77. En rutineret, erfaren herre, vi ofte har set fra alle kanter af kloden. Og det er Alvarez Tulana Malenka. Sluggeren, knockout-bokseren, knockout-jægeren Alvarez mod det tekniske geni Malenka. Det er den klassiske konfrontation. Og det er uden nogen til den største udfordring i denne unge boksers liv, Alvarez, kun 22 år. I ringen mod, ja, en myte i faget. Frederik skal passe på ikke at Malenka slår et leverhug på et tidspunkt, fordi han, hvis Frederik højere albue, den er meget høj. Man kan sige, der er masser af plads i hans mellemgulv. Malenka kan stensikkert mærke, når Alvarez hugger, rammer alle, der har været inde med. Alvarez siger, at han slår vanvittigt. Men prøv lige at se, hvordan Malenka med sin venstre styrer Alvarez kampen med en hånd. Malenka er selvfølgelig åben for Frederiks højre hånd, hvis han kan være heldig at komme så langt op ind, han kan fyre den af. Hans venstre, den hænger helt ned i kroppen. Hurtig Malenka. Hurtig på næverne. Kombinationerne lægger sig godt. Bevæger sig flot. Alle
rutinen, erfaringen, står lysende klar. Melinka skal i hvert fald ikke gå ind og slås med Frederik. Det vil ikke være en god idé. Da det tror jeg, Frederik kan slå for hårdt. Giver lige Melinka besked. Afleverer sit visitkort med højre og venstre til sidst. Ud fra en teknisk vurdering, klasseforskel. Teknisk set, der er der stor forskel på de to bokserne. Men også som du var inde på i starten, det er de to klassekonfrontationer, vi har her. En virkelig slokker med virkelig punch i handskerne, og så en sublim tekniker. Ja, glimt af Alvarez venstre. Klippet direkte til kæben. Frederik, now you are standing in the punching bag. You have to move on your left right side. Yeah. Don't wait when he stands. Move. Inga svinga mot skallen. Inte mot huvudet. Vi går till en långa. Melinka, der prøver Dirk at sætte sig i respekt, prøver at tvinge den unge mand væk. Melinka er jo en tænker, han har ikke sådan rigtig decideret punch. Det er de 42 sejre, han har, da han i gåsøjne kun skal op i 17. Prøver konstant. Og jabbe Alvarez væk med sin venstre. Frederik skal sveje, svinge ind under det. Så han kan komme tæt på aflevere sin bombe. Der var stræk fra venstre. Det er vigtigt for Frederik, at han var meget bevægt i hans overhold. Han kan stå for stille. Og han bliver fornemt at ramme. Og igen venstre med en del. Malinka suveræn i sin teknik. Kaster slokkeren sig ind. Og det er et af Frederiks problemer, det er, at når han slår hans bomber, eller sender hans bomber afsted, en vilde sving, kan man sige, for virkelig at sove modstanderen der, hvis han rammer ved siden af ham. Det koster så utroligt meget kræfter. Det trætter mere end 10 slag, der rammer. Gør det egentlig meget fornuftigt. Alvarez søger ind under Malinkas lange arme, prøver at komme derind, hvor det kan blive handsker. Og Malinka afleverer hele tiden systemet på kampen. Alvarez slutter runden. Malinka indtager vinder første turnering for sin nye teknik. Men ja, han ved godt, han er indmeldt, at det slår. Ja, det gør han, og det er også derfor, han har lagt ud i så hårdt et tempo. Men man må sige, at Frederik har på det område skubbet os lidt. Jeg tror, han har været lidt mere satsende fra starten af.
Den går og sparer lidt på kræfter, så det... Han har åbenbart indstillet på, at det måske opgør kampen lidt senere i kampen. Det er svært at vurdere, hvad hans plan er. Jeg har set mange gange, hvis han først kommer igennem 4-5 omgange fra, så bliver han træt. Så han har til gengæld ikke brændt så meget energi af, som han bare giver. Det har han slet ikke. Tredje omgang. Og lad os da håbe, han bliver lidt bedre til at organisere med kræfterne. Malinga trækker skulderen op for beskyttelse. Han har et rigtig langt lige venstre, Malinga. Vidunderlig balance, flot benarbejde, udnytter hele ringens areal. Men Alvarez giver ved og frem. Søger sin chance. Men hver kan se, han på det tekniske plan er totalt underlegen, men kamphjerte, modet og slagkraften kan kraftfuld detalje, der her lykkedes for Frederik. Men hvor er det dog smukt arbejde med det venstre gæt. Tre gange slår Malinga i gip. Alvarez kommer. Gør jo egentlig, forsøger egentlig det rigtige gear. Prøv at sveje duet, kom ind under Malingas arme. Han gør det. Det som jeg ville have gjort, hvis jeg var for at spare lidt på kræfterne. Og prøve at se, om kom ind under og fyrer en eller to bomber af. Demonstrerer, han er verdens artist. Han har været en af de allerbedste. Han har prøvet det hele. Men det har været en hård kamp for Malinga i de første tre omgange. Så. For at have glemt af den smukke, dybe højre. Alvarez fik afleveret her. Zilovski i ringhjørne med analyse. Ja, fjerde omgang. Ja.
perfekt. Bo Frederik Røsten. Og rygende arbejde fra Malinka. Frederik har problemer. Munden stormen hiver luften ind i gisp. Bliver ramt. Ja, han har for lidt bevægelse i overkroppen i øjeblikket. Og der er det rigtigt. Det ser vi igen. Det er utroligt meget, han ligger i hver eneste slag. Og sving, han slår. Og hvis ikke han rammer mordet, så slår han næsten andre gange på sig selv. Og Malinka afleverer hele sit verdensklasse repertoire. Demonstrerer, hvorfor de kalder ham troldmanden, visdommen i ringen, vismanden. Prøver nu også mentalt at nedbryde Alvarez fuldstændig. Står bare i snuden og bevæger sig. Undgår at blive bare med små korte bevægelserne over. Det er en blændende atlet. Se, det er en mand over 40 år, som Frederik, han har aldrig mod her. Efter rygterne havde svirret nogle år, og han var 37, 39, 41, afslører han for nylig. Efter hans rekordliste, skulle han være født i 55, 12. i 11. 55. Og så er han lidt ældre. Lidt ældre, ja. Men altså, ja, det er mange gange med afrikanerne, men helt stort på deres alder. De fire første omgange er forbi. Malinka har demonstreret sit verdensformat. Og Alvarez kæmper desperat for at aflevere sit dynamit. Okay. Sugar, once you make him miss, okay, you just count the man. Okay, let's bring this up. Because who are going to go out? Pass the side chair, pass the side body shot. Okay. Sipping this with shake up a card, left dope, okay? Then spin this move, okay? Sin, I'm needy and I phone out. I'm going to do, but now he's becoming desperate. Because I'm going to end the phone out, okay? So it's a good time now, okay? Just control him. Otherwise, you're doing very fine. Now, let me run this. Hvordan får det, at for Malinka, det er, han har været i mange tidskampe, så han ved, hvad han har kræfter til over en lang kamp, og det ved Frederik så ikke, hvordan han havde det i 10. 11. omgang, hvis kampen går så lang tid. Det er 5. omgang. Og Frederik kaster sig ind i kampen. Han kæmper med de midler, han har. Og det er egentlig, gør han jo egentlig både sympatisk og fair. Han ved godt, han er en slugger, en rapfighter. Og med de begrænsede tekniske evner, mod et teknisk geni, kan den her kamp ikke have anden udvikling. Anden struktur end hvad vi ser. Selvom Frederik skulle gå hen og sabre den her kamp, så ville så godt i hans anden kamp, at det ville ikke gøre noget over os, fordi han er stadigvæk så under hende. Han har stadigvæk muligheden for at komme tilbage igen. Nu sker for hver sekund, han er inde med Malinka. Lærer han kolossalt mig, og der så vi igen, hvad du har analyseret, at så meget kamp lagt ind. Så slår han fuldstændig rundt, og Malinka så stødet
får det væk og lod Alvarez selv køre det til bund. Det er også en nydelse at studere, hvordan Malinga med finder med overkroppen, skulderen, det er lige før han finder med øjenbrynene, eliminerer Slokkerens kraft. Og nu virker det, som har en såret Alvarez. Han går og rammer med en god venstre hus. Det er sådan. På tre stykker lige op. Alvarez har kraften, Malinga, timingen, præcisionen, elegancen. Selvom det er negativt for Alvarez, så er det en ekstremt nydelse at opleve Malinga. Det må bide på Alvarez, det der. Det bider på dem begge to, det er tål til tål. Og vi har givet at tage, når jeg godt er på begge sider. Der er ligesom nogen af dem, der vil give sig. Kampen har i sidste omgang haft karakter af et match til opgøre. Hvem er den egentlig stolt af? Ja, det er et par detaljer. Se, hvor skarp han er. Han kommer lige væk. De 5 cm, eller ja, 5 cm væk fra slaget 2 cm. Som er lige slag, som Frederik fyrer af. Han kommer selv kontra og rammer. Malinga står også godt til kroppen. Jeg har også set, der er plads over i videoen hos Frederik Aarhus. Man har set paraderne, de hænger højt op. Slag, der giver ekko til de værste kanter af KB-hallen. Når Alvarez tunge næver rammer. Højre lige til kæben. Og fjerde. Han har hjerte mod. Gør det. Det er rigtigt, det er næsten eneste, han kan. Fører ind under og hugger bagen. Han kan ikke bokse en kamp på andre måder. Han tager en chance ved at komme ind, og så håber han, at han kan få fyret en bombe af. Og så må han altså tage de øretøver. Det koster. Så I får en sejr hjemme på point. Det er ikke det, der skal være. Det er ikke det, han skal satse på, det er ham. Det er det virker frygteligt af et sekund, som var Malinga ramt, men det kunne også være en nævre, en finte. Det var en fake. Polo selv kampfjerde. I Alvarez, der på alle punkter på nat slagkraft. Ja, verdensstjernen Malinga under. Dramatisk fight. Malinga afleverer
så smukke sider af sit talent. Alvarez bliver ved, og ved, og ved, og så ud. Men det er helt klart, at Frederik er blevet meget bedre til at pace sig selv, end han var tidligere. Vi er halvvejs i interessant, dramatisk kamp med masser af dynamikker. Det må man sige. Flot underhold. I hvert fald en kamp, som publikum lige kan lide. Og den har også sin elementære spænding. Kan. Godt. Højre hook af Frederik Alvarez her, men det er ikke rigtigt. Kan Alvarez få et slag ind, der bider? Prøv at se, hvor flot Malinga beskytter sig, trækker skulderen helt op til kæben. En svær modstander. Passer godt på sig selv. Vi er i syvende omgang. Arbejder med det jab. Stempler det. Holder den unge mand på sit arbejde. Prøv at han tager gerne imod 10 for at få lov. Bare 4-1 bombe. Men han er der endnu. Han er evigt nærværende, og han er bliver konstant farlig med det punch. Så lang tid han er frisk, så han er farlig til. Det bliver også ramt hårdt, selv ind imellem. Til mand, to til to. Ro. Ro. Men man må sige, man længere må kæmpe for eneste omgang, han får ikke. Hvorfor er det? Nej, det er jo ikke nogen voksmannequin, han er inde med. Masser af hjerte, kun 22 år, sat på en kolossal opgave, måske også kastet ud på fucking spænd. Søger han sin chance. Hvor bliver han. Og han tager dem. Godt, må man sige. Jernstærk i viljen. Op mod det brillante tekniske geni. Yeah.
absolut ingen tvivl. GFK har ført sin vurdering omgang for omgang, samtlige runder til Malinga. Men Alvarez er der til stede hele tiden. Konstant lurende fart. For Malinga må det være som at danse med afsikker. Gennemført, og det er det samme. Malinga kan vinde sin tekniske, suveræne boksning. Og så er det på jagt efter deep punch. Det er ligesom spændingen i den her kamp, det er, om Frederik han er i stand til at få det eneste af en, som kan afgøre kampen. Ja, ellers så vil Malinga næsten få en pointsejr i hus. Der er jo næsten ikke andre muligheder. Fra start har det været score sådan. Det er Alvarez ved det også, udmærket. En kamp mod en verdensstjerne, det store format, som Malinga er. Kun en chance, knockout. Hans speciale. Men Malinga er så fuldstændig skønt. Men Frederik er stadigvæk, og han bliver rimelig frisk. Både med, jeg synes, Malinga puster godt i den sidste omgang til pausen. Så ingen tvivl om, han mærker kampen. Den første, der opdager, hvis Malinga er træt, det må være Alvarez, så tæt, at de har hinanden. Nu vil vi se, nu går han og sparer lige på Rudi. Og glider lidt af på Frederiks slag. Og Gerd Bo, uanset hvem man er, så må de på til kroppen meget på deres aflevere, at de kan altså mærke. Men ingen er jo ikke noget for. Selvfølgelig kan de mærke, men Frederik er så også til vinde i arme. Mange gange højt. Også på kroppen, så han kan også mærke ham og kigge slag i hovedet. Uden frygt, står helt tæt inde på Malinga, derinde hvor han kan aflevere sin bomber, og nu får Malinga med på fighten. Macho-instinktet lige har mig vækket. Og det er igen Gerd 2-2. Så ser vi igen. Og Malinga, da han går i sit ringhjørne, benene bakler en anelse under ham. Alvarez stadig virker kolossalt frisk og nærværende. Frederik er i god form, det kan der ikke være nogen tvivl om. Så godt som han er bokser, eller så frisk som han er på nuværende tidspunkt. For her glimt af sidste runde. Uff. Min omgang. Sidste tredjedel af kampen. Malinga kører træt, kan Alvarez komme ind med sin knockout punch. Det har været
været spørgsmål hele vejen, og det bliver mere og mere nærværende nu. En lille smule ramt, ja. Jeg også giver det her kolossalt, hvad for at absorbere Klamer. Han har taget nogle år i døren med Malenka. Hvor er I foran min træning? Den unge mand. Jeg tror aldrig, han har været bedre træning end han er nu. Og han har været højere på højere mål igen. Og højere mål. Der må få det til at snore i hovedet. Ja, eller ud i skosålerne. Intet tidspunkt, Alvarez. Han giver ham alt, hvad han overhovedet kan bagle med. Ja, men det er også noget trætter på ham selv. Han skal også nu til fiske på ham, og få ind i sidste års øvelse i den her kamp. Tror jeg, han presser ham helt til det yderste. Nu begynder der at gå og tale til Frederik Dorn. Den der signaler om, at det irriterer ham frygt, at han ikke kan fjerne den unge mand. Det har i hvert fald været en heroisk indsats af Frederik. Han kæmper sin chance, og det gør han stadigvæk. Kolossalt hen efter så mange rene træffer. Stadig bevæger sig med så meget energi, elasticitet i benene. Kraft. Selvom han taber hver eneste omgang, så er det en stor. Ja, Steve Smoker i ringerne for at tale med sekundanter. Læge Boxeren. Men det er Gert Tabert. Heroisk. Flot. Beide Alvarez med de begrænsede midler, han har over for ham, der Malenka. Gamsil. Ja, det er fuldstændig modsætning. Jo. Stine Vedsen. Og kampen i Smoker var lige over og spørge, om ikke Frederik har frisk nok til at fortsætte. 10. omgang. Frederik bliver aldrig over. Det gør han ikke. Sige det på den måde. Hvis man var soldat og skulle ind, der det er et terræn, så var man som Frederik en, man ville have med. Det var ikke en af de fem, man helst havde. Vi lader det gå forrest. Flot mod. Rolof sætter lige i hjerte. 10 omgange. Han går derinde med en af verdens seneste, smukkeste tekniske genier. Søgende. Knockouten.
kolossal træning, han må være i. Og igen har vi situationen toe to toe, som vi siger. Man må vælge en direkte konfrontation. Ja, det var en stor del af kampen. Begge bokser har stået foran en uden skibes herom. Selvom han taber, så har Alvarez stor ære af sin modige indsats. Sekund, stik benet til Spjætte på Malinga. Jeg har set Malinga i et par VM-fight på sin forårstid. Og han afleverer meget i aften. Holder intet tilbage. Skåner på intet. Sidste på den anden mand. Viser det bedste af, hvad han har. Ja, så skulle jeg også lægge mærke til, at den eneste, der nogensinde har stoppet ham før tid, det er ingen familie. Den amerikanske superstjerne Roy Jones. Det beviser jo, hvad kvaliteten er, hvad han har. Roy Jones for Insider FA. Det største, der måske findes. Stadig. Alvarez. Frisk. Vi kan se det i øjnene. Elfte omgang. I 33, snart 33 effektive minutters kamptid, har de danet hinanden til et slag. Ja, det er forbløffende serent kampspil. Ja, Steve Smoke har ikke haft meget at se til. Sjældent godt glanse. Trods at have slået så meget slag. Og igen de Alvarez ramt, og Steve Smoke afbryder kampen. Det skårende den unge fighter for flere slag, flere klø har været i ringeren et par gange. Sagt, at han var nervøs for, hvordan det kunne hænge med Frederik, men den unge mand er dybt skuffet over ikke at få lov her, hvor der kun mangler 3-4 minutter af kampen, og han ikke får lov at gå den tiden ud. På den anden side giver det, nok er nok. Nok er nok, altså Frederik var ramt. Ja, yeah, og han har fået mange træffer i løbet af kampen, og jeg vil sige, det er sådan en grund til at fortsætte kampen. Får den her i 5 præcise træffer, og den ansvarsbevidste Steve Smoker kaster sig imellem fighterne. Og Frederik kunne under ingen omstændighed vinde kampen, uden at han stoppede med længere før tiden. Se dem her. De bider. Og nu var det lige først, Steve Smoker fik ikke på vejen. Hård fight. Heroisk af den unge mand, så længe kræfterne var der, indtil en referee mente, nok er nok.
Men forhåbentlig også en kamp, Frederik, han kan lære en hel masse af. Det er bare en grund. I hvert fald nu, han kan gå hjem og bruge træningslokaler og arbejde med. Og vi skal lige herinde i hylder den nye verdensmester Malenga minder om, at TV1000 er tilbage allerede næste lørdag. Vi genudsender højdepunkter fra stævnet, hvor Ole Clemmensen mødte Reggie Johnson, George Scott, Giano Gelli, Farisi mod González, og så går vi direkte til lavet Paso og viser myten Oscar De La Hoya mod Patrick Chambert og Stevie Johnston mod Cesar Bazan. Fragende kampe. Og det er altså næste lørdag den 13. her på TV1000. Og det blev jo sådan, og vi går snart til at hylde den nye verdensmester hos BBF, Sugarboy, Taluna, Malenga. Kampleder referee Steve Smoker ind og afbryder kampen til fordel for Tulane, Sugarboy Malenga. Gjorde en fremragende indsats. Han kæmpede virkelig sin chance. Og vi har haft præsidenten for Dansk Professionelle Bokseforbund, Jørgen Husum, Per Kransen, og supervisor Percy. Augustin har lagt bæltet omkring. Og med en meget glad Sugarboy Malenga og hans VM-titel, siger promotor Mogens Palle. Tusind tak for jer. Kom nu rigtig godt hjem. Og endnu en gang, tillykke til Sugarboy Malenga. Det var, jeg synes jo selv at det var en merkelig avgjørelse. Så jo at det ble truffet selvfølgelig, men jeg var klar. Så jo aldri under kampen at det var uklare blikket. Ja, jeg var helt klar. Jeg var synd. Men samtidig, han buksa rett mot nå. Ja, det jeg kan fortelle Pablo og jeg her også. Ja. At han begynte å danse som han vanligvis gjør. Så det liksom ikke frågan om orken derfor han vann. Han vann for at han var så svår treffet. Ja. Jeg kunne ikke få grepp om han. Det, han hadde så pass mye rutin mer enn meg, så da blir det så, va? Vi hadde noen diskusjoner her om den jabben som ikke var, som du på mange måter så ikke, den traff ikke så mye. Ja, jeg nonchalerer, men i lengden så kjentes den var ganske tung. Men ja, jeg trener. Her ser du, Stradik, hvordan... Ja, jeg tykker ikke at han skulle stoppe, det var faktisk synd, men... Vente, den, og så går han imellom. Akkurat når du skal slå tilbake. Ja. Ja, det var väldigt synd. Men nu vet du hur toppen är i alla fall. Ja, men du har inte problem med... Nej, jag fattar inte varför han bröver, för jag har ingen katt och ingenting. Jag känner mig inte skakad heller. Och jag var inte speciellt trött heller, för jag hade kraft kvar till de sista två ronderna. Men så är livet ibland och jag har ingenting att beklaga, för jag har tränat fint inför den här kampen. Och det här var första gången jag har gått in i 10-ronders kamp. Ja. Och jag är 23 år, var de andra, min ålder, de sysslar med amatörboxen fortfarande, så jag är inte besviken. Jag kommer tillbaks. Mitt mål är från 25-30, då ska jag vara på toppen. Och det tror jag kommer att klara av också. Det tror jag också, Fredrik. Jag måste säga en gång till att jag syns att du var en fantastisk insats du gjorde. Och... Jag har inget att gräma mig efter, för jag gjorde verkligen allt. Så det skulle vara skillnad liksom, om man inte gör allt. Och så... förlora, men jag gjorde allt, så mer kunde jag inte. Var du någon gång truffet så hårt att du kände att du var rystet? Nej, inte rystet. Det kände jag mig aldrig, och det är svårt att rysta mig, va. Jag kände att du träff han, så att han Nej, jag fick aldrig träff på honom, det är det. Han gömde sig bak, ja, han var krånglig, svår. Han var mycket svår, alltså. Det är väl den svåraste boxaren jag någonsin mött. Han har ju vunnit över Nigel Benn, ja. Robin Reed. Han har vunnit över ganska bra boxare, må man säga. Ja. Nej, men ja, Fredrik, du har ingenting att skämmas för. Det var en kämpebra insats, så gratulerar så mycket, och tack. På ingen måte känn någonting över det, Fredrik. Ja, det var alltså en heroisk insats också från Fredrik. Därmed lägger vi upp till aftonens sista titelkamp. Jesper D. Jensen mot Vojani Nene, och på vägen till kampen talade vi med Jesper om vad betyder det att vara champ.